Ja. Mormor Mense. Ja. Vi skal ud og se på lufthavnen. Alt hvad jeg laver lige nu, det handler egentlig om blinkende lys og Tivoli. Jeg har så mange faser, jeg skal igennem. Og lige nu der er jeg bare inde i en Tivoli-fase. Hvis du lige kommer med, så kan jeg prøve at vise dig her. Og der er simpelthen ved at prøve at mixe Dan Turells sådan 70'er, sen 70'er København med sådan et eller andet mørkt voksen Tivoli. Så er der opgang mod Aarhus Lufthavn. Uanset hvad aarhusianerne tror, så tager det altså 30 minutter. Vi kan følge den herover. Herfra og hele vejen ned bliver ryddet. Okay. Så og der skifter vi facaden. Okay. Ja, det er den her væg, det handler om, hvor vi havde tænkt os, det kunne være fedt at få et eller andet på her, som kunne være sjovt, ja, eller flot. Fedt. Fordi det er meget lige linjer her, og det er lækkert, men det som jeg kan, det er at lave alt det, som ikke er lige linjer, tror jeg. Den oplevelse, jeg vil give folk her, det er i virkeligheden, jamen, hvis du lander her første gang, så må du gerne få et indtryk hernede af, hvad det er, der venter dig udenfor. Så står vi i de nye toiletter i lufthavnen, og de er lige klar til at blive indviet. Og ikke alene er de blevet tre gange så store, som de var før, fordi der blev indtaget nogle nye rum, men de er simpelthen også sprit nye, og de brune kakler er væk, og de brune båser er væk. På den her væg herovre, der skal vi have mormor til at lave det her værk, vi stod og talte om. Og når vi er færdige med... Når vi har fået lagt det her kunstneriske legnelag ovenpå, det er egentlig bare pæne toiletter, skal vi selvfølgelig holde en kæmpestor luftfest med champagne og vernisering og meget musik.